Jamen, jeg vil gerne byde hjertelig velkommen her til et webinar omkring vores spanske eventyr, Roque Tranquillas fremtid. Og Marianne og jeg, min hustru og jeg, vi er altså utrolig glade for, at den store opbakning, der er kommet her i dag. Tusind tak. Jeg vil bare lige sige, at sådan til orientering, så sidder jeg altså lige med en masse ting, jeg kigger i indimellem, så derfor går mine øjne sådan lidt op og ned indimellem, men der er mange ting, jeg skal huske. Jeg skal tænke på, at jeg har arbejdet med det projekt her i 3 år nu, og der er selvfølgelig mange ting, som er en selvfølge for mig, og som det ikke er for andre, og derfor skal jeg jo huske at informere om alle de ting. Men vi har glædet os til i dag, også været lidt nervøs op til i dag, fordi vi vidste jo ikke, hvor mange der ville komme, men der er kommet rigtig, rigtig mange. Tusind tak. Mit navn det er som sagt Bent Jørgensen, og man kan sige, at både Pauline og hele teamet har jo glædet sig til at komme i gang i dag med at præsentere Roque Tranquilla. Det har stået på i en måneds tid, hvor vi har planlagt en masse ting her og markedsføring. Og Pauline har jo været hos mig i over 20 år og en meget betroet medarbejder, og hun klarer jo alt fra drift til alt. Hun er jo vores gode blæksprutte. I chatten der sidder Lars, han kommer faktisk fra Horsens af, og han vil besvare alle de spørgsmål, I måtte have herovre i chatten herovre. Jeg vil sige, at Lars han har hjulpet mig med rigtig mange ting, mange projekter, andre projekter, og i Odense, hvor vi har bygget 74 boliger, hvor han har stået for al kommunikation af markedsføring. Og han ved nok måske ikke lige så meget som mig omkring projektet, men han ved rigtig meget om Roque Tranquilla omkring projektet. Han har været med fra starten af og været med til at gå det hele igennem. I dag der har vi faktisk også ny kredit med, og der kan jeg bare sige, at Jakob og Magnus har så mange penge i øjeblikket, at de står faktisk i kø begge to for at komme af med nogle af de penge. Og de kan også svare på ting i chatten herovre, hvis der er nogle spørgsmål, og ellers så kan de kontaktes efterfølgende. Fremtidens feriekoncept, det er det, vi skal høre om i dag. Men lidt praktisk information, det er, at det her webinar, det er planlagt til cirka en time. Og webinaret bliver optaget, og det bliver efterfølgende sendt til jer alle sammen. Derudover så har Lars sagt, at han meget gerne vil lave en PowerPoint-præsentation og sende til jer, så I ro og mag hjemme også kan gå det hele igennem. Hvis jeg oplever nogle tekniske udfordringer, så har jeg fået at vide, at I bare skal opdatere siden og genstarte jeres browser. Og så kan jeg sige, at Anmette, hun sidder ude i chatten også og kigger på al teknikken i øjeblikket. Det er hende, der styrer teknikken. Så på den måde håber vi, at det hele det går fint. I chatten, også til højre der vil der blive lagt, der lægger Lars links ind til hjemmesiden, og her kan I booke et møde med mig efterfølgende. Her har vi så en agenda over det, vi skal snakke om i dag, og hvem er vi, og det er selvfølgelig, hvem er Marianne, og hvem er jeg, og hvad har vi lavet i vores tid, og så en oversigt over det vigtigste, nemlig lejlighederne. Ideen med konceptet og medejerskab, økonomi, faciliteter, lejligheder osv. Vi har jo været her i 28 år, og vi er faktisk nede i dag, hvor solen den skinner, og der er super dejligt hernede i øjeblikket. Her kan jeg så se, at det er min dejlige familie. Det er vores guld, vores backing gruppe, som består af
nogle dejlige, skønne familier der med børn og børnebørn og svigerbørn og det hele. Og de bor henholdsvis i Skanderborg og på Frederiksberg. Og heldigvis så bruger de også som mellemstation, når de skal fra Jylland eller fra Sjælland til Jylland. Og det er vi meget glade for. Hvorfor gør vi det her? Jamen, Roque Tranquilla, som egentlig betyder den rolige klippe, har igennem rigtig mange år været en stor del af vores liv. Vi har haft utallige minder og oplevelser hernede, sammen med familien og vennerne. Og stedet har været en vigtig del af vores liv. Så vi glæder os over, at vi måske i fremtiden kan blive en lille del også af Roque Tranquilla. For der ligger meget kærlighed i den udvikling, som vi har skabt hernede. Og det kunne være fint, hvis nogen af jer ville med til at værdsætte den livskvalitet og fællesskab og skønhed, der er ved Costa del Sol. Lidt omkring, hvad vi har sådan har bedrevet tiden med, min hustru og jeg. Og det er, at vi har faktisk haft en flot karriere, men også et eventyr og et entreprenørskab, som vi har haft det meget sjovt med. Man kan sige, at DTF Travel er jo nok lidt grundstenene for muligheden for at skabe Roque Tranquilla. Det var her, vi skabte den succesfulde virksomhed fra bunden af. Vi startede på et lille kontor hjemme, hvor vi fik sat en spånplade op, og så gik vi i gang med at sælge og booke, Marianne og jeg, og vi startede faktisk med at sælge i Jönköping i Sverige. Og så byggede vi det ganske langsomt op, så efter 10 år, så havde vi vel omkring 300 ansatte og 1,3 millioner medlemmer i en online-klub. Vi havde nogle fantastiske, dygtige medarbejdere, som var med til at skabe vi var first mover i online på mange måder i Danmark. Vi solgte så til Stena Line i 2011. Det jeg er mest stolt over, det er, at vi havde ingen klager ved rejseankenævnene i 20 år. Selvfølgelig havde vi nogen, som det kan ikke undgås, at der er nogen, som ikke er helt tilfredse, men så tog vi fat i dem med det samme og løst de ting, der var samme dag, som vi fik henvendelsen på et eller andet. Og det gjorde så, at så blev de til ambassadører i stedet for. Så på den måde, så byggede vi sådan set virksomheden op til at have en kæmpe omsætning. Og vi blev kåret til Danmarks bedste kundecenter i 7 år i træk. Og der må jeg jo nok sige, at Marianne, min hustru, hun har lagt kimen til hvordan man skulle behandle kunderne. Altså, vi accepterede ingen klager. Og hvis du skal vinde Danmarks bedste kundecenter i 7 år, så skal du virkelig være god til at tage telefonen med det samme og svare kunderne, uanset om de ringede fra Tyskland, Sverige, Norge. Vi har sendt utrolig mange nordmænd på ferie og utrolig mange svenskere på ferie, utrolig mange tyskere på ferie, så vi fik bygget en afdeling op nede i München. Jeg tror, det sad 40 medarbejdere nede til sidst. Men en utrolig spændende tid med DTF Travel, og det er så det, der har skabt økonomien, fordi Marianne og jeg, vi er ikke født med penge, så derfor kan man sige, at det var det, der skabte fremtiden for det hernede, og så mange andre ting. Jeg har arbejdet 40 år i hotelbranchen, restaurationsbranchen, og er udlært kok, og tidligere har jeg været restauratør, haft 2 restauranter i Svendborg. Den første restaurant fik jeg lavet 1 million ret hurtigt, men det var så mere minus foran. Så det giver jo lidt mos på kølerne, som vi siger. Men det overvandt vi efter. Det var personlig gæld, så den måtte vi jo lige knokle af efter. Det tog bare 10 år at komme ud på den. Jeg har arbejdet som administrerende direktør for hoteller og så videre. Men vi har erfaring med ejendomsudvikling i dag i Danmark. Og vi har 74 boliger i Odense, som er færdigbygget i 2020.
Vi elsker at bo i Odense, det er dejligt. Vi har kontakt, kan man sige, med de her 74 familier på en lukket Facebook-gruppe, således at de kan altid komme i kontakt med mig. Og så har jeg selvfølgelig verdens bedste vicevært, så vi har fået bygget noget solidt og noget godt op der. Og her arbejder vi heller ikke med klager, så hvis der er et eller andet, så løser vi det samme dag. Her kan I se et billede af poolen, og det er som det ser ud i dag, og vi skal nok se en film, tror jeg, af det her område, så måske skulle vi prøve at sætte den film i gang nu. Som sagt, så har vi den allerbedste beliggenhed overhovedet på Costa del Sol. Og her har vi så hovedbygningen, som er Roca 4. Roca 4, det er den bygning, som er færdig i dag. Og det er der, hvor man går ud på de 3 terrasser, og hvor vi har solceller. Jeg synes ikke, det billede her, det er måske det bedste billede måske at vise solceller på, men jeg kan se på alle tagene, også i Roca 1, 2 og 3, der bliver der også solceller på taget, og dernede ved Roca 3, der står Roca 3 dernede, den orange, der bliver der også solceller dernede omkring, så vi bliver selvforsynende forhåbentlig stort set med strøm. I øjeblikket, der sælger vi jo så strømmen til elselskabet. Vi bygger omkring 4.500 kvadratmeter, inklusive det hele. Vi har 30 parkeringspladser derude, som er private, og det er kun os ejere, der kan bruge dem. Vi har fitnesscenter helt op til højre deroppe, og et ny swimmingpool, som vi skal til at bygge nu. Og nede omkring fitnesscenter har vi så tyrkisk bad, sauna og alle de der ting der, som og vi får massagerum, og I kan se fitnesscenter derovre, og lige før fitnesscenter der er der en italiensk pizzaovn, som både kan tage gas og træ. Men de 3 nye bygninger, som er over 1, 2 og 3 derovre, de bliver bygget i samme stil, og delvis i samme materiale, så det bliver også et 5-stjernet byggeri, vi laver derovre. Ideen med projektet her, det er selvfølgelig, at vi kan nyde stedet her med familier og venner. Det bliver sådan et meget privat sted, hvor der ikke er adgang for nogen form for offentlighed. Så det bliver også den tryghed, at det bliver låst derude ved porten, således at ejerne selv har den kode eller chip til at åbne for at gå ind. Så det vi deler, det i og med at vi er 167 ejere, jamen så vil det automatisk også blive sindssygt billigt. Jeg plejer nogle gange at sige, at det bliver jo ligesom at bo på luksus 5-stjerner til vandrehjemspriser, og det kan vi gøre, fordi vi er så mange om at dele det. Det er fleksibelt,
den måde, vi laver det på, og det er eksklusivt, og det er privat. Den måde, som vi har lavet det på, det er, at man i Danmark vi har allerede lavet et dansk aktieselskab, og det danske aktieselskab ejer så det spanske aktieselskab. Det er et spansk aktieselskab, som hedder SL i Spanien. Og de driver så et hotel, et 5-stjerne boutique-hotel. Så på den måde der, så investerer du i et dansk aktieselskab, i en dansk aktie, og det er den billigste måde at investere på. Hernede i Spanien, der er det bare sindssygt dyrt, alt når du skal handle. Der er gebyr, og der er alt muligt til stat og det hele, men her, der kan man købe sig ind i et dansk selskab, og så på den måde lave en bestyrelse, som består af 7, og så kan vi drive det datterselskab dernede i Spanien, hvor Pauline så styrer det hele. Og man kan sige, jamen, vi kører det danske aktieselskab på samme måde, som hvis man har et hvilket som helst andet aktieselskab i Danmark, hvor at man holder generalforsamling, og man har vedtægter, og man har ejeraftaler, alt det hele. Så på den måde, så bliver det nemt at overskue og investere i. Vi har udarbejdet budgetter. Der er blevet spurgt ind til, om omkostningerne de er for driften, de er sat for lavt. Og det har vi jo selvfølgelig syretestet flere gange for at være sikre på, at vi nu kommer ud med de rigtige tal. Og det skulle vi gøre. Vi har også taget sammenslutning af hoteller hernede til at rådgive os. Og på den måde der, så har vi altså rimelig sikre på, at de er rigtige. Så I vil selvfølgelig, når vi kommer til det, så vil jeg selvfølgelig undre over, at det er så billigt, som det er. Vi har her lavet budget for fra 60 til 100% belægning, og det her det viser et overskud ved 80% belægning på 949.000 og over 1 million ved 90% belægning. Vi har forhørt os lidt ved dem, der ellers arbejder med de her koncepter her, og kigge lidt over og få lidt rådgivning, blandt andet fra dem, der er på markedet i øjeblikket. Og der siger de, at vi skal nok regne med omkring 80%, men det er det, de har. Men altså vores beliggenhed, hvor vi ligger 1 kilometer fra vandet, når vi kigger ud over udsigten, så ligger vi cirka 1 kilometer fra vandet i fri, og hvis man skal drible ned af bjergene her, jamen så skal man lige følge de her snodede veje, så er det nok 1,3 eller 1,5 kilometer ned til vandet. Og den beliggenhed her gør jo, at jeg tror på, at vi i hvert fald kan forvente en højere belægning end 80%. Vi har subtropisk klima her i området, vi har et hav af golfbaner og restauranter, så vi har simpelthen beliggenheden med os her. Så, og man kan sige, så kan man spørge selv efter, bliver der udbytte? Vi laver ikke udbytte hernede, der går til Danmark. Pengene bliver hernede, og det vil sige, at hvis man beslutter sig for i ejerforeningen, eller ejeren beslutter sig for, at nu vil vi have 5 elbiler, eller 3 elbiler, eller nogle elcykler, og andre ting, jamen så kan man jo investere i det, hvis man bliver enige om det i ejerforeningen. Det kan også være, at man siger, at man vil investere i en vinklub, eller man vil investere. Det skal bare være noget, vi investerer i, som alle får glæde af. Så på den måde der, så vil man jo kunne forskønne tilværelsen dernede endnu mere. Og så er der nogen, der måske vil spørge, jamen, er der ikke nogen afskrivninger? Og det er der selvfølgelig. Der er afskrivninger på inventar og bygninger. Og derfor kommer vi nok heller ikke til at betale skat hernede i rigtig, rigtig mange år. Men det betyder jo, at der alligevel vil ophobe sig en del likviditet hernede med årene. Og det er jo så her, man hver år kan sammen med ejerne beslutte sig for, hvad skal vi bruge de penge til. Her er der så, viser så et dobbeltværelse, eller hvad kan man sige, en af
soveværelserne til de nuværende 3 lejligheder. Og det er så her, at Pauline, hun vil komme på og forklare lidt om, hvad det er. Altså for eksempel vil hun, kan man se, der håndlavede skab derinde, og Jensens senge og flotte gulve. Så jeg tror, vi skal se den video nu. Alle vores værelser har Jensens senge, absolut højeste kvalitet. Og vi har fået syet alt vores sengetøj, specielt til os. Ren bomuld, rigtig blødt og lækkert. Og vores håndklæder, som også hører med til lejlighederne med vores logo på. Der er både til hænder og kæmpe badehåndklæder. Og allervigtigst er der også store håndklæder til poolen. Der er gulvvarme i lejlighederne og indbygget skabe i alle værelser. Gulvvarmen er selvfølgelig over hele lejligheden. Og så har vi airconditioning, som både er varm og kold luft. Og det er smarte ved det, det er, at man kan regulere det individuelt i hvert rum. Her er lidt om økonomien, og en andel aktier, den koster 795.000 indtil 1. april. Så det her, det er et first mover til de første, der køber sig ind. Og efter 1. april, så koster en kapitalandel 995.000. Vi har årlige faste omkostninger per ejer på 10.000, og så har vi variable priser på ophold. Vi har ikke nogen sæsoner inde i vores ophold, så opholdene de er baseret på, hvilken type lejligheder man får. Nu for eksempel den lejlighed, som Pauline lige har vist, det er den store lejlighed på 100 kvadratmeter med den store terrasse, og den lægger prisen på 5.000 for en uge. Og der kan der så være 4 personer med på sådan et ophold. Og det vil sige, hvis man sådan ligesom ganger ud på 7 dage, med 4 personer, så vil man komme frem til, at en enhedspris per person ligger på 160 kroner. Og det er med strøm, vand og varme og linned og slutrengøring og adgang til alt. Alt er jo, altså det er jo ejere. Vi skal tænke på, at dem der er der, det er ejere og så familie og venner. Så derfor er priserne jo sat, så det passer til, at vi selvfølgelig får et overskud, og vi ikke kommer i pengenød. Så derfor er priserne jo sat sammen på den måde her, at vi er sikre på, at det også er en god drift, vi kan lave, og vi så hen ad vejen kan finde ud af, hvad vi så skal bruge de her penge til. Det jeg vil sige, det er, at det vil være fint at være en af de første, fordi der får man jo selvfølgelig de første fordele og med at kan bruge lejlighederne, og altså bo i luksus til vandrehjemspriser, det ved jeg ikke, hvor ellers man kan gøre det. Når jeg er inde og kigge på nogle andre af de koncepter, der er, der kører i øjeblikket, så er vi absolut de billigste. Jeg synes også, helt ærligt, vi har det bedste produkt. Hvis man går ind og kigger på Solkysten, for eksempel på, hvad det koster at komme ind i de her lejligheder her, der har så meget luksus, jamen så vil man opdage, at det koster kassen, og det koster rigtig meget. Det kan koste fra 600 til 1500 øje, helt ude i Marbella koster det jo helt vildt. Og jeg synes, I ved egen eftersyn skal prøve at google det, og så gå ind og se, hvad 5 stjerner koster. Det betyder egentlig, at så vil man jo kunne forstå, hvor unikt det koncept er, vi er i gang med. Her har vi så vil Pauline vise den her lejlighed her, og hun vil, der står, at det er et loungsområde. Det er det ikke. Det er jo en privat lejlighed deroppe, så der er en lille skrivefejl der, fordi at det er jo stuen til lejligheden, vi viser nu. Og I kan se vandhanen derovre, der kan man faktisk, der kan man tappe rent vand, fordi vi har under alle vaskerne, der sidder der et lille rensningsanlæg,
som renser vandet og tilsætter det mineraler. Og det vil sige, at så er vi fri for alle de der dunker og alt det der. Så kan man bare gå over og tage sig et glas vand. Og det smager rigtig godt. Og jeg kan sige, det er bare en lille detalje. Vi har et stort vandreservoir, som er opbygget nedenunder huset. Helt fantastisk. Og det kan godt være nødvendigt i Spanien, hvor der kan være vandmangel på bestemte tidspunkter. Men det har vi aldrig noget problem med. Den boreplade, I ser, den er også lavet af nogle materialer, så du kan sætte en pande direkte over fra blusset, og så kan det tåle det. Så det er tip-top materialer. Og nu synes jeg, at vi skulle prøve at sætte Pauline på den her film her. Så værsgo, Pauline. Her har vi vores fælles rum, hvor vi har selvfølgelig et dejligt køkken med kogeø og udgang til terrasse og spisestue. Og herover har vi så vores loungeområde med kæmpe fladskærm og af skandinaviske tv-kanaler. Og selvfølgelig har vi hurtigt internet med fiber. Her har vi så loungeområdet, her har vi vinkælderen, så det fortæller jo faktisk, at ejerforeningen nok bliver nødt til at lave en vinklub, og vi bliver nok også nødt til i ejerforeningen at finde ud af, hvem har mest forstand på vinen i ejerforeningen, fordi det er jo faktisk en vigtig del af projektet. Vi har et område her, som Pauline vil gå igennem med et par videoklip lige om lidt, men det viser jo, at jeg har haft 120 personer til spisning inde i den store rum der, og selvom vi så bruger det rum til 100, hvis det en af ejeren vil holde et bryllup eller et barnedåb eller noget andet, så man er 100 personer, så er der stadigvæk plads i den mindste af loungeområdet, som ligger omkring baren. Så det er ikke sådan, at man kan lukke det hele af, men man kan holde en fest for 100, og så kan de andre ejere stadigvæk gå ned og hente sig en fadøl. De kan stadigvæk hygge sig med tv, som er i det lille loungeområde. Og jeg vil skyde på, at der er plads til, altså jeg har haft 30-40 til spisning inde i det lille loungeområde. Så og der sætter vi nogle lækre møbler ind, og der kan man i hvert fald godt sidde 30-40 mennesker i dag også. Og hvis man skal se VM i fodbold eller Tour de France, er det et skide godt sted at mødes og drikke en fadøl. Og fadølen skal jo ikke koste mere, sådan en halv liter skal jo ikke koste mere end €1. Og så kan man gå ned i vinkælderen og tage sig en flaske vin til indkøbspriser. Måske putter vi 10% på for lige at dække udgifterne. Men ellers er det jo til nettopriser det hele. Og skulle der være et overskud, så ved I godt, at dem kan I tage stilling til, når året er omme. Men ellers tror jeg, at vi skal i gang med fælleshuset. Og det er jo så her, at Pauline går på og fortæller lidt om. Jeg kan lige nævne, at det komfur der har vi hentet ned i Provence, ned i Frankrig. Og det er det, man kalder en Rolls-Royce komfur for os kokke. Det er enhver koks drøm at komme og stå og lave mad der. Men det bliver også jeres drøm at lave noget kokkeskole og andre ting her. Vinsmagninger og alt muligt andet sjov ting, vi kan lave enten sammen kun i familien eller sammen med andre ejere. Og så tror jeg, at vi skal sætte Pauline på igen på en film. Okay, så er vi kommet ned i vores fælleslokaler. Og her har vi et meget flot udekøkken, man kan bruge til daglig, hvor man kan lave let mad og varme ting op. Og her, hvis vi går videre, så kommer vi ind i baren, hvor vi har kaffemaskine, espresso-kaffemaskine, så man kan lave te og kaffe. Og så kommer vi ud i vores professionelle køkken her, som kan bruges til mange ting. Vi kan holde mange typer arrangementer her. Bryllupper, fødselsdage, konfirmationer, barnedåb, whatever. Og man kan også få kokke udefra, som kan lave spanske tapasaftener, eller kokkeskole, eller fælles spisning.
Og så har vi jo også vores dejlige loungeområde med stor fladskærm, hvor man kan lave sportseventer. Her har vi så vores barområde, hvor man kan komme ned, og man kan servere noget fadøl, og man kan tage noget fra køleskabet eller noget inden for baren. Og det er selvbetjening, og man betaler for, hvad man tager, og så bliver der fyldt op igen. Vi har nogle fantastiske, store, dejlige lokaler her, som man kan bruge fællesskab eller alene. Man kan komme og sætte sig og arbejde, eller man kan holde nogle møder sammen med sin familie. Alt det her, der kommer de nye møbler fra vores møbelfirma i Marbella, som også har møbleret vores lejligheder, har kommet med et forslag til at lave det her om til nogle rigtig lækre lounge-lokaler. Og vi har jo kommer til at have tv-stue med fladskærm, hvor man kan samles og se sportseventer eller med mere. Her har vi så fitnessrum, og det siger jo lidt sig selv, hvad vi laver der, men skal vi ikke lige sætte Pauline på her? Så er det tid til at dyrke lidt motion. Det kan vi jo gøre, det her fine fitnesscenter, vi har på stedet. Vi har alle former for maskiner. Vi har løbemaskiner, vi har cross-trainer, og vi har her til at lave mavebøjninger, og vi kan danne bokse lidt. Og vi har også vægte herover, sådan så man kan lave lidt vægtløftning. Ja, sådan. Ja. Men jeg tror nu, at jeg vil begynde med at varme lidt op på de fine cykler, vi har herover. Vi har også et fint bordtennis her, vi kan spille pingpong. Og så kommer vi over her til cyklen. Jeg tager den her i dag. Sådan her. Jeg er på den, og så trykker man lige dreje lidt rundt, og så trykker man på startknappen. Og så er man klar til dagens program. Her ser vi så faciliteter nede omkring swimmingpoolen, og det er så det projekt, vi går i gang med nu her i næste måned. Og vi vil forsøge at få det her færdigt til 1. juli eller 1. august. Det ved vi inden så længe, hvor lang tid det kommer til at tage, fordi vi arbejder lige nu med entreprenører, som har givet tilbud på den del af det. Men som man kan se, så er jo den pool, som vi har nu, bliver forlænget og bliver noget længere, og så har vi udendørs bruser, og så er der jo et lille loungeområde der over til venstre i højre billede. Og nedenunder, der har vi så spa-afdelingen med indendørs lille swimmingpool, hvor der er forskellige strålebehandlinger med vand og så videre. Så jeg tror, at tiden er nu til, at Pauline går på med en video. Så er jeg kommet ned i vores dejlige eksotiske have, og her har vi sørme en professionel pizzaovn og barbecue, som man kan benytte. Dette område er så egnet til, at man kan sætte sig her og nyde sin mad. Så kommer vi til vores dejlige poolområde med solsenge. Og her kan vi jo selvfølgelig nyde solen og tage os et dejligt bad i poolen. Men jeg må dertil sige, at hele det her område, det begynder vi at ombygge på i næste måned. Fordi vi skal have lavet poolen større, og der kommer også et stort spa-område med indendørs opvarmet pool og jacuzzi og tyrkisk bad og så videre. Så det begynder vi på i næste måned. Lejlighederne, det er jo 16 luksuriøse lejligheder, vi laver. Og de lejligheder, de er jo lavet med kærlighed. Og det er jo Marianne, min hustru, som står for al indretningen og alle farver og sammensætningen og det hele. Og det er hun rigtig god til.
Men hvad er det egentlig også? Man får jo adgang til luksus i høj klasse og uden besvær. Og det er derfor, at Pauline har fået et mellemnavn, det hedder Uden Bøvl. Og det er fleksibelt, meget fleksibelt præmisser, vi arbejder med. Og vi kan nyde luksusen dernede uden faste forpligtelser. Der er mere frihed, der er mere livskvalitet. Og så bo i luksus til en brøkdel af prisen. Jeg kan jo ikke blive ved med at sige vandrehjemspriser, men det var så lige en ny formulering. Det er din private oase på solkysten. Fællesskab, frihed og fordele og privathed. Hvad? Lejlighedstyper. Der skal man huske, at uanset hvad for en lejlighed man vælger at bo i, så skal man vide, at alle lejlighederne er lavet lige så flot som de andre, vi har set. Og man skal også vide, at de penthouse, der er deroppe, der er der whirlpool, og der er terrasse på begge sider, store terrasse på begge sider. Så de der 47 kvadratmeter, det kommer til at virke så meget, meget mere, fordi hernede, der er man jo stor del af tiden på terrasserne. Og så alle de her mål, I ser her, det er jo plus terrasserne. Pauline, hun vil gerne på her med en film, kan jeg høre, og så tror jeg, hun viser udsigten til Afrika, vi kan se derovre. Så værsgo og sæt. Hej, så er vi oppe i en af vores penthouse-lejligheder, hvor vi har denne her fantastiske terrasse. Det er det her solarium, hvor man kan ligge og solbade. Og vi er midt i januar, og prøv at se et vejr der. Det kan næsten ikke være bedre. Hvad kan man mere forlange? Og her har vi dejlige drømmesenge, man kan ligge og solbade på. Og hvis vi går herover, så har vi vores loungeområde, hvor vi kan sidde og hygge os med familien, eller læse en bog, eller få lidt tapas. Eller som vejret jo byder til her i Spanien, få sig et dejligt glas kold champagne. Her har vi så en penthouse, og dem har vi har 3 penthouse over i det nye byggeri, og vi har altså de 3 penthouse, som er færdige, så i alt har vi 6 penthouse, men det er de 3 over i det nye byggeri, som så har whirlpool eller spapool eller hvad nu hedder, og de er jo forbeholdt til dem, der elsker hinanden, så de kan godt starte med at book allerede nu. Men i hvert fald så er der kæmpe store terrasser på de her penthouse. Og I kan også se parkeringen ved siden af, privat parkering. Det kan ikke blive bedre. Og der er elevator i alle de her 3 blokke. Det er der også over i hovedhuset, er der også elevator. Der er også elevator ned til swimmingpoolen. Og ja, så her har vi så opbevaringsrum til alle ejere, og hvis ejeren finder på at købe nogle elcykler i ejerforeningen, jamen så er der også plads til dem. Så her kan du have din tandbørste og dine private ting og en golfbag, hvis det er sådan noget. Så det har vi også tænkt på. First mover-fordelen, den er sådan, at vi bygger jo i 2 år, og det vil sige, at forhåbentlig så er vi i gang med det tunge byggeri allerede her om en måned. Og det vil sige, inden man kommer ind til at begynde at bruge lejlighederne 1. juli eller 1. august, jamen så er den tunge lam væk fra lejlighederne. Og det er faktisk sådan, at i byggeperioden, der deler vi parkeringspladsen op med en mur, for at skærme for byggeriet, men selvfølgelig også for at tage støjen væk. Og hovedbygningen vender, kan man sige, langt væk fra de 3 nye byggerier. Det betyder, at det bliver begrænset, hvad vi får af støj. Men til gengæld, så kan man komme ind og nyde first mover fordelen. Hvis I kigger på det billede der, hvor swimmingpoolen den er,
så kan I se et vindue. Det er et kælderværelse med egen bad. Og det her værelser, det er det vi kalder, det er det de kalder kælder her i Spanien, fordi det ligger under niveau åbenbart. Men som I kan se, er der jo 4 meter op til, og der er udsigt til vandet fra de værelser der. Dem har vi faktisk 3 af, hvor der er udsigt. Og de 3 vil vi også tage i brug, kan man sige, i den periode på de 2 år. Vi vil selvfølgelig også bruge det efterfølgende, selvfølgelig vil det, fordi det er jo lækker. Altså, de er jo på højde med et dobbeltværelse på D'Angleterre, ikke? Altså, det er luksus, uanset om vi er dernede, med marmor på væggen i badeværelserne og så videre, og super lækker senge og så videre. Så der er der 3 værelser, man kan bruge dernede også, og vi har faktisk et værelse mere dernede, men som ikke har havudsigt. Så i virkeligheden, så har vi faktisk 7 enheder, man kan bruge til first mover, der kommer ind nu allerede. Man kan sige, at der er faktisk mulighed for, at man kan købe 2 aktier per ejer. Men det vil jo så sige, med så mange som vi er nu, så og hvis alle skal have, jamen så er der jo ikke 2 aktier til hver. Højst, der er ikke engang 1 aktie til hver, med så mange vi er på i dag. Men jeg tror nu heller ikke, I alle sammen er køber. Jeg tænker også, der er nogen, der er nysgerrige imellem jer. Så under alle omstændigheder, så tror jeg, at det kommer til at passe meget godt. Men 795, den prøver vi at holde til 1. april, og så vil min advokat sørge for at få lavet de juridiske dokumenter færdige, sådan at vi kender slutprisen på produktet. Men I må gerne melde ind, er det nu I med til den billige pris, så gør I selvfølgelig det. Er der noget risiko forbundet med det? Og der sidder Nykredit jo her, der kunne jeg godt spørge dem, om der er noget risiko ved at have penge stående på en spærret konto hos Nykredit, og jeg kan godt svare for dem, og det er der ikke. Der er ingen risiko for jer, og hvis ikke de bliver til noget, så får I penge tilbage 1 til 1, og der er ikke noget gebyr eller noget andet, det bliver lagt på. Der er selvfølgelig begrænset antal aktier, når vi er så mange. Jeg har ikke en vildeste fantasi tro, at vi skulle være så mange i dag. Men tag en hurtig beslutning og kom herned. Marianne og jeg og Pauline, vi er hernede nu. Og I er hjertelig velkommen, og vi skal nok hjælpe jer med at finde hotel dernede, I kan bo på. Vi kender både 4- og 5-stjernede hoteller hernede, så der skal I bare spørge. Og jeg byder også på lidt skinke og kage, når I kommer. Men som sagt, der pengene bliver sat ind på en spærret konto i Nykredit, og så kan man sige, at jeg tegner en 10-års forsikring på selve byggeriet hernede, og det er faktisk lovpligtigt at have sådan en 10-års forsikring. Det giver den tryghed, at når ejerforeningen overtager bygningen, som bliver overført fra mit byggeselskab, bliver overført til det spanske aktieselskab, som til den tid, som i øjeblikket også ejes af det danske aktieselskab. Jamen så er der jo ligesom system i det, at der er heller ingen risiko på bygningen, fordi at jeg vil også sige, at jeg vil jo gøre alt for at sikre mig, at alt er gjort rigtigt. Også klart, fordi at jeg er med i fremtiden, så jeg vil gerne gå rundt hernede stille og roligt og nyde en pilsner, uden jeg skal lynches. Så jeg går ud fra, at I har tillid til, at jeg får lavet det her ordentligt. Hvad er din fordel? Jamen, jeg mener, fordelen det er, at det er et dansk aktieselskab. Man kan sige, at skal aktien gå videre i familien, så ved vi jo, at det koster ikke noget at handle et aktieselskab i Danmark. Det, der også er genialt her, det er, at du kan surfe imellem 16 lejligheder. Så bor du i en lejlighed den næste gang, og bor i en anden lejlighed, og så videre, og så videre. Og så har du minimum ret til 5 uger, og så har du yderligere plads til spontane bookinger. Og du betaler en fast pris for lejligheden hele år rundt. Vi har ikke nogen sæsonpriser.
Vi kører det simpelthen, fordi at det er jo os, der er ejere, så derfor der er nogen, der gerne vil være hernede altså min hustru og jeg, vi vil gerne være hernede i november, december, januar, februar, marts. Så er der nogen, der gerne vil være hernede i sommeren, og der er vi heldigvis forskellige, og det bliver vi også i ejergruppen, der bliver vi også forskellige, så derfor kan man jo vælge de perioder, som man gerne vil ind og bo i lejlighederne. Man kan give et eksempel. Lad os nu sige, at vi har en periode, der hedder februar, og så frem til juni, ikke? Og nu er vi midt i februar. Kan jeg så booke spontant? Ja, hvis jeg går ind på hjemmesiden og ser, om der er noget ledigt, så kan jeg bare tage herned. Og hvis der er 1, 2 eller 3 uger, der er ledigt hernede, så kan jeg bare booke det. Det vil sige, så kommer jeg faktisk op og får 8 uger lige pludselig, i stedet for 5 uger. Men de 5 uger er garanteret ved ordinære bookinger. Så det kan blive til rigtig mange gode dage hernede. Igen, den der med prisen der, vi har en gennemsnitspris. Jeg kommer til at gentage mig en lille smule, fordi at jeg snakker lidt over mig på nogle af de andre slides. Men fakta det er, at det her det er prisen, og man kommer ikke til at betale mere. Det er prisen for det hele. Og jeg tænker også, at når man har boet i en lejlighed, vi bruger 4 timer på at skal gøre en lejlighed ren. Og det er fordi, vi skal have alt op af skufferen, vi skal gøre ovnen, vi skal gøre skabet, vi skal gøre alt pinligt rent. Så derfor, og vi vil også selvfølgelig, når de ejer det hernede, så vil vi sige, jamen, står der 1 kilo mel eller 1 kilo sukker, så sætter man det over i en kasse, som vi leverer. Og så den næste ejer kan tage det, man vil have i den kasse. Resten, det bliver fjernet og sat ned i, enten smidt ud eller sat ned i køkkenet, hvis det ikke man vil bruge det, som er fra. Der vil også altid være kaffe i lejlighederne, gratis kaffe, og lige stand i de fællesområder, der vil være kaffe til alle. De går ind og laver sig en kop kaffe, og der er jo høflig selvbetjening, så kan det jo ikke blive bedre. Så er det lidt omkring booking og ophold, og det kunne jeg godt forestille mig, I er meget nysgerrige om. Så her kommer jeg også til at gentage mig selv lidt i et par slides her. Men vi har altså 5 ugers ordinære ophold, og øvrige bookinger sker spontant. Og det vil sige, at alt det, I booker spontant, det er ud over de 5 uger. Og hvis I står inde og kigger på hjemmesiden, så vil I kunne se, at hvornår I kan booke de spontane ophold, og hvornår I kan booke de ordinære ophold. Og alt, I så sengelinje, håndklæder og håndklæder til poolen, det hele det er med. Vi kan tjekke ind næsten hver dag i ugen. Vi tjekker ind tirsdag, onsdag, torsdag, fredag og lørdag. Og fordi vi har spredt det over så mange dage, det er fordi vi bruger 4 timer på de store lejligheder. Og så kan man godt forestille sig, at hvor mange lejligheder kan vi nå på en dag. Og fordi at vi har en afrejse, og vi har en ankomst samme dag. Og det vil sige, at vi er også nødt til at sprede ankomsterne over nogle flere dage. Men det giver jo også den fleksibilitet, at man mere eller mindre kan selv bestemme, hvad der man har lov at ankomme. Derudover så har vi jo selvfølgelig de der gæsteværelser dernede, som er 4 her. Der er faktisk også en gæstelejlighed over i den forreste blok, som også ligger i kælderniveau, som jeg heller ikke må annoncere op, og som også bliver en del af ejerforeningens muligheder for at få nogle ekstra overnatninger. Hvis man tager de der 5 enheder med af gange 52 uger, så kan man jo godt finde ud af, at der er jo faktisk mange ekstra overnatninger i det her, hvilket jo også gør, at den belægningsprocent nok kommer lidt højere op end de 80, fordi vi har så mange ekstra muligheder. Og man kan også sige, jamen, er der nogen, der køber 2 aktier, jamen så vil der jo være ekstra mange muligheder for den enkelte at booke. Så på den måde, så her har vi så, hvornår er det så, man har ordinære ophold, og hvornår har man så spontan bookinger. Vi har 3 bookingperioder på et år. Vi har den, der hedder februar til maj, og så har vi den fra juni til september, fra oktober til januar. Det vil sige, at de første 2 uger i februar, der kan man gå ind og booke
ordinær fra juni til september. De første 14 dage i juni vil man ligeledes kunne gå ind og booke for de ordinære tidspunkter i oktober til januar. Derudover så kunne du egentlig booke spontant, og det kan man se her. Der kan man se, at ordinære bookingophold, det booker du fra 1. oktober til 14. oktober. Og der har du termin for booking af ophold. Februar, marts, april og maj. Og det vil sige, at hvornår kan du så gå ind og booke spontane bookinger? Jamen det kan du jo faktisk allerede fra 1. november, fordi Pauline, hun skal have noget tid til at sortere bookingerne. Det er faktisk, selvom vi har et professionelt bookingsystem, som også er tilknyttet vores nøglesystem, så vil der vil selvfølgelig være en masse ting, der fungerer via jeres telefoner. Men vi skal jo sørge for retfærdighed her. Så derfor er der et pointsystem, som Pauline skal tage hensyn til, når I booker. Og det vil sige, at vi har et retfærdigt system i vores pointsystem, som I også kan gå ind og sætte jer ind i. Det betyder selvfølgelig, at er der nu nogen, der har været inde i den store lejlighed deroppe i 2 uger, jamen så er det klart, at så er det andres tur til at få den store lejlighed deroppe, og så videre, så videre, så videre. Penthousen, de har jo så også en lidt større værdi, end andre har, fordi det er jo, der er jo 6 penthouse i alt, og så dem har vi også givet numre derinde, sådan at når man bruger dem, så bruger man også af sine point. Men det kan man gå ind og læse mere om, fordi det er lidt mere tidskrævende at sætte sig ind i. Men altså spontan bookinger, for eksempel fra 1. november til 4. maj, det er jo bare genialt. Og det vil sige, at men er der nogle tidspunkter, man gerne vil derned på, og det kan være, at man har nogle fødselsdage, man skal ned og fejre, man har noget efterårsferie, vinterferie og sådan ting der, jamen så brug nogle af jeres ordinære bookingophold til det, og så brug spontant. Men man kan også godt gætte sig til, at hvis vi har 80% belægning, så er der kun 20% at tage af til spontan bookinger. Så derfor har vi 90% belægning, jamen så er det jo mindre til spontan bookinger. Men der vil stadigvæk være det, fordi vi har jo de der 5 enheder, som ikke er registreret nogen steder, som også tæller, og som man også kan booke til. Så det er jo sådan, jeg håber, I har forstået lidt af det her, fordi for mit vedkommende har det da været lidt svært i starten at få det her bygget op og få det forstået. Men sådan en som Lars, han er mere revistypen, han er meget bedre til sådan noget tal her, og sådan en udregning her, som ham kan vi altid spørge. Og så tror jeg da, at vi skal give Pauline ordet, og så trækker jeg mig en lille smule tilbage, fordi nu kommer vi ind i det Pauline, hun ved en masse om. Hej. Som sagt, så er jeg Pauline, og jeg har kendt Bent og Marianne i over 20 år, da det jo var min far, der var arkitekt heroppe, da vi ombyggede i 2005, da Bent han lavede det om til en restaurant, og jeg var også med til at drive restauranten, og vi kom faktisk ind i en Michelin-guiden. Så det har været spændende, og da vi byggede, så rejste jeg rundt sammen med Bent og Marianne i hele Spanien og bestilte vores materialer til byggeriet. Så vi har haft kontakt lige siden. Jeg bor i området, jeg bor kun 10 minutter herfra, og jeg har boet i Spanien næsten hele mit liv, og så derfor taler jeg også flydende spansk. Jeg er så fast på Roca Tranquila, og jeg er så jeres faste kontaktperson. Vi kommer til at have noget personale heroppe. Vi skal have nogle receptionister, og vi kommer til at have gartner og vedligeholdelsespersonale og så videre. Så dem kan jeg kommunikere med og sørge for, at alt det fungerer optimalt heroppe. Min mission, den er jo, at ejerne, de skal
nyde deres ferie, så står jeg for alt bøvlet. Vi har jo også rengøringspersonale, for alle lejlighederne bliver gjort rent efter vi har afrejst, og så står jeg så for koordinering med receptionen, og vi står altid til rådighed til at hjælpe, hvis der var noget, der skulle gå i stykker, en hane, der drypper, eller et toilet, der ikke fungerer, så skal I ikke ringe til et callcenter, men I kan kontakte os direkte. Vi kan selvfølgelig ikke være her 24 timer i døgnet, men vi er her til dagligt, og selvfølgelig vil der være et telefonnummer, man kan kontakte uden for receptionens åbningstider. Her har vi lidt om den unikke beliggenhed, som Rocatanquilla har. Vi er jo i Fuengirola, hedder det på spansk, og det er jo en del af Malaga. Og vi ligger kun 1,5 kilometer fra stranden, så man kan faktisk godt gå ned til stranden. Det er så lidt op ad bakken, når man skal hjem igen, men der er både bus, og man kan tage en taxa. Men ved at vi ligger lidt højt oppe, så har vi også den fantastiske udsigt over Middelhavet og Fuengirola-bugten. Og tilbage også, som I kan se, der har vi bjergene, og der kan man gå vandreture, dejlige vandreture i bjergene bagved. Vejret er som regel skønt hernede, så der er masser af muligheder. Vi ligger også tæt på motorvejen, som ligger omme bagved os. Man kan ikke høre den, men den ligger tæt nok til, at man kan køre direkte til Malaga Lufthavn. Vi har også en togstation. Urbaniseringen her, den hedder jo Torreblanca i Fuengirola, og der ligger der en togstation, så man kan tage toget direkte fra Malaga Lufthavn og til Torreblanca, og så en taxa op her til resortet. Man kan også tage toget direkte ind til Malaga by, som er en vidunderlig by, hvor du kan få masser af kulturelle oplevelser og gode madoplevelser, gode restauranter og en dejlig by med til at gå og shoppe og så videre. Vi er omringet af golfbaner. Mange folk kalder det Costa del Golf i stedet for Costa del Sol, fordi vi har så mange golfbaner omkring os, så der er også masser af muligheder for at spille golf. Og så har vi jo skiresortet Sierra Nevada, som kun ligger 2 timer herfra. Så man kan faktisk ligge på stranden den ene dag, stå på ski den anden og spille golf den tredje. Vi ligger tæt på Fuengirola by, kun 4,5 kilometer, men vi har også en lille forstadsby, der hedder Los Boliches, som ligger endnu tættere, ligger lige nede for foden af bjerget her. Og her kan vi lige se en lille film om vores fantastiske udsigt. Sådan, så kommer vi videre her. Der vil jeg lige fortælle lidt om området Andalusien, som jo er Sydspanien. Og vi kan se her med pilen, hvor Rocatanquilla ligger, det er jo så Fuengirola, og vi ligger jo så mellem Malaga og Marbella. Marbella er jo det posh-område, hvor du har Puerto Banús havn med de kæmpe store yachter og lystbåde. Så det er bestemt et sted, der er værd at besøge. Og hvis man tager længere ned sydpå, der kan vi se, der ligger Gibraltar, som jo er en engelsk klippeø. Og når man kommer ind i Gibraltar, så kommer man ind i en engelsk verden med alle engelske forretninger, og der løber så også nogle vilde aber rundt, som man kan se osv. Oppe til venstre, der kan vi se Sevilla, og Sevilla, det er jo Andalusiens hovedstad, så det er en stor by, som absolut også er værd at besøge. Så, og så til højre har vi Granada, og lige til højre fra Granada, der har vi så Sierra Nevada, hvor vi kan stå på ski inden for 2 timers kørsel. Så det var lidt om området, og lidt om mig, og lidt om Rocatanquilla, og jeg glæder mig rigtig meget til at byde jer alle sammen meget velkommen. Jeg kan se her, at der er nogen, der har spurgt på prisen, om prisen er per lejlighed. Og det er den så ikke. Det er jo et koncept. Det er jo
det er jo det hele, man køber sig ind i. Man kan gå ind, hvis man går ind i det spanske aktieselskab, så vil man kunne se, at vi har aktiver der inden for små 10 millioner euro. Det vil sige, det er det, der har kostet os at bygge indtil nu. Og vi har nok 10 millioner euro mere, der skal puttes i det resterende. Så min udgift ligger nok på omkring, når vi er færdige med at bygge, omkring 20 millioner euro. Og vi havde besøg af banken i går, den spanske bank, som sagde, at det var ikke usandsynligt, at vurderingen kommer til at ligge over, når det står færdigt, over 20 millioner euro. Så der kan man sige, jamen, hvis man sammenligner os med det her billige turistbyggeri, der foregår hernede i Spanien, jamen så er det jo meget billigere at komme ind i. Men trods det, så er vi trods alt billigere på driften, og vi er også billigere på prisen, når vi er 167. Og der er selvfølgelig også en grund til, at prisen den stiger til 995. Det er jo fordi, at jeg vil jo helst have, at det løber rundt, sådan at vi ikke skal have frem et underskud. Men jeg synes, at jeg vil godt give den mulighed for, at man kommer ind til 7,95, fordi så får vi gang i det, og vi er lige startet op, og jeg vil gerne have en bestyrelse på plads hurtigst muligt, så jeg har nogen at snakke med og få en god råd af, og vi kan få gang i de her 3 lejligheder. Det kunne være rigtig spændende, det kunne være rigtig sjovt. Så det her, det er ikke et spørgsmål om at tjene penge for mit vedkommende. Det her, det er også et spørgsmål for, at min familie og jeg, vi kan være en del af det i fremtiden. Så derfor synes vi, det kunne være spændende. Men jeg vil gerne sige tusind tak for jeres tid, og håber, at I vil med på den her rejse her med Roca Tranquila og vores dejlige eventyrsted. Tusind tak.